Klip er sponsoreret af Sønderjyske Ishockey Support. Restaurant Nielsen i Åbenrå og Dansk Autohjælp i Hammelev. Ja, René. Hej, Holm. Velkommen til WebTV. Du har nu taget hul på den syvende sæson her i Vojens. Eller er godt i gang med den. Du trives bare? Ja, delvis gør jeg det. Altså, der er jo her til nogen, der laver lidt ballade, men... Så godt man nu kan, så trives man. Du er måske ikke den spiller, man sådan til hver kamp bemærker allermest, men er alligevel mand for en bundsolid indsats hver eneste gang, som man ved, hvor man har. Hvordan kan man blive ved med det? Men hvis man er vant til at arbejde hårdt, så er det jo selvfølgelig, hvem man spiller sammen med. Altså, der er altid nogen, der markerer sig mere end andre, og sådan er det også i den kæde, jeg spiller i. Jeg forsøger bare at gøre det arbejde, som træneren vil have. Ja. For nylig har du udtalt til nyhederne fra Realbankligaen, at du meget sjældent i denne sæson her har været en tilfreds mand, når du har forladt banen. Hvordan kan det være? Jamen, spillet har ikke fungeret, som jeg gerne vil have, at det skal fungere. Og når det ikke fungerer internt i kæden, jamen, så ses det jo gerne på kædens præstationer, både fremad og bagud. Og det er jo så en af grundene til, at jeg ikke har været så tilfreds i en stor del af kampene. Det er ikke noget med holdet at gøre, det er jo udelukkende egen forventning til de præstationer, der skal være. Men der var godt gang i den her sidste måde? Jeg synes, vi fandt tilbage til de gamle dyder med hårdt arbejde og enkelt spil. Og det synes jeg også, vi profiterede af. Altså, nu går jeg ikke så højt op i, om vi laver mål hver gang, eller om vi laver en eller to eller tre, men alene det, at vi arbejder hårdt, det gør, at tingene de kommer lidt nemmere. Du skal have alt muligt held og lykke herfra. Jo, tak skal du have.